kørt meget materiale med åen, så det har været et noget sumpet område herinde. Så for at få piloteret til multimediehuset, så har man rammet betonpæle 50 meter ned i bunden for at finde fast på det. Herinde på, jeg kan lige sige, at det bassin, vi sejler i nu, det var det første havnebassin uden på åen. Det stod færdigt i 1845. Det var Pier 1, der gik her. Den er ved at blive fjernet nu, sådan så man får et stort vandspejl her neden for domkirken, neden for bygningen, og så derovre, hvor Jakob ligger nu, og hvor vi gik ombord på H.C. Andersen, der kommer Nøkkerkajen så over, der ligger. Og det bliver så flankeret af det fine gamle toldbod herinde, tegnet af Kampmann, som blev færdig i 1897. Så har der været forsøg med at bygge og ombygge og renovere luksusjagtshavn, store luksusmotorbåde. Men på grund af krisen, så har det også måttet lukke havner i dag, der udrører fra den eksplosion. Det er regnet med sprængstykker helt op ved Aarhus Universitet. 30 mennesker omkom, og 300 blev hårdt såret. Emerald Princess, det er jo sådan et krydstogtskib. Der er 15 dæk ombord. Der kan være 3.000 krydstogsgæster. Der er 1.000 besætningsmedlemmer og servicearbejdere ombord. Men det kalder vi de 5 søstre. Og det er Danmarks første jernbetonbygning, tegnet af en arkitekt, der hed Hjalmar Kjær, og det stod færdigt i 1927. Man kan se, at han betjener sig sådan af en historicistisk stil her. Han har udnyttet volumen mest muligt, sådan så man kan få størst mulig godsmængde. Tilsvarende hjælpe, hvis der var dyr med ombord. Bringe dyrene ombord eller frabord. Og så var der forskellige takster, om det var en hest eller en får, der skulle have Ekenas, Emma, Mærsk og Evelyn og hvad de hedder. De er 400 meter lange og 56 meter brede. Bygget på Lindeværftet ved Odense. Lindeværftet. De 2 containerskibe, der ligger her nu, det er såkaldt